Kinas historie er absolut fantastisk, men et af højdepunkter på en tur som den her, det er helt klart terrakotta-hæren her i Xi'an. At være i Kina er fantastisk. Kinas historie er så fascinerende, så det er næsten svært at forestille sig. Og ikke mindst at være et sted som her, ved terrakotta-hæren, den første kejser af Kina, Qin Shi Huangdis grav, er absolut fantastisk. Et kæmpe højdepunkt. Cirka 7-8.000 soldater begravet her, lavet af ler, men alle sammen med individuelle ansigter. Man har lavet 3D-fotos af ørerne, og der er ikke et ansigt, der har ens øre. Så her er vi ved Qin Shi Huangdis grav. Han er den første kejser af Kina, den første mand, der samlede staterne, endte perioden, man kalder perioden af de bekrigende stater. I 220 før vores tidsregning blev han hersker, og han herskede i 10 år med noget at reformere samfundet, ændre samfundet fra et feudalt samfund til et samfund styret af embedsmænd. Og se terrakotta-hæren, se hans gravmæle her er absolut fantastisk.